godt starte med, ikke? Han pakker ud, og så medaljen, ikke? Han pakker ud, han er kommet hjem, han har været langt væk hjemmefra, og han er blevet verdensmester. Og så kan han sige sådan, at jeg er træt, men glad, eller et eller andet, du ved godt. Prøv lige at skrive på sportsskolen ned. Ja. Det er bygget op. Fordi så køber vi kuffert. Det kunne vi sagtens. Det er en god idé. Så siger han, at han er glad. Ja. Kunne ikke, altså, jeg tænker, at han også skal pakke guldmedaljen ud der, ikke? Jo, altså, og måske også kopperne. Altså, der ligger der ligger 28 kopper stavlet ned i. Skal vi ikke næsten gemme den til nummer 2? Jeg har fået sådan lige, okay, han er træt, og han pakker ud, og han har fået sin guldmedalje. Ja, han er glad, men træt. Og så siger du et eller andet med... Så siger jeg et eller andet med timer med træning og rejser og et eller andet, bare endelig på, eller gav endelig på det i går i Tyskland, et eller andet, ikke? Ja. Og så enten moren eller ham, der også siger et eller andet mere, ikke? At det var hårdt, eller vi havde slet ikke regnet med, at det ville gå så godt. Vi skal lige have en mere, hvor vi stadigvæk er på... Ja. Og så havde jeg tænkt sådan, men det er hverken med en fodbold eller med et eller andet. Man kan håbe, at han har nogle andre ting, der er mere sådan almindelig drengesprogsagtigt. Men det er hverken med det, han tager i hånden, og det er Benjamins redskab. Det er den her. Så stiller han en kop, og så ham, der i en syng siger, jeg bruger kopperne, eller sådan et eller andet. Med Benjamins redskab har vi faktisk alle sammen lige ved hånden, og så tager han en glas, eller en kop ud af køkkenskabet. Ja, altså lige hvor vi bare sådan, og så ham, der siger, det er kopperne, jeg bruger. Og så tænkte jeg sådan noget i den næste eller andet. Eller faktisk, så er det rigtig mange af dem her. Ja. Og når han rigtig går i gang med dem, så hold godt øje for nu går det stærkt, eller et eller andet. Ikke? Så først en kop, og så faktisk rigtig mange. Ja. Og så ham, der begynder at sidde og når du siger det der, så kan han sidde med det der, så kan han sidde og tælle som soundbite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Ja. Og når du har sagt det der, så skal han næsten få lov til at vise, hvad han kan. Ja, lige præcis, og når han går i gang, så kan han begynde at stille dem op, så hold godt øje, for nu går det stærkt. Ja, og så siger vi... Og så bare ham, der sidder. Ja. Og så forklarer jeg jo så i speaking bagefter, sportsgrenen hedder det og det, og halløj. Så skal vi finde ud af, hvordan det er startet, alt det her. Ja, så lige præcis, ikke? Ja. Og så er moren mere på, jamen han gør det jo hele tiden, ikke? Eller et eller andet, og så er det i princippet bare... Så er det kopper for resten af ens ja, det er det nemlig, ikke? Måske noget i slow, altså sådan, så man... Ja. Altså, virkelig... Okay. Ja, som du siger, det er jo hele opbygningen i starten, ikke? Ja, det er det, der altså, fordi resten giver sig selv. Men det bliver jo en meget, meget lang start, kan man sige, ikke? Fordi den skal virkelig... Ja. Skal vi have til at stavle de der kopper alle mulige mærkelige steder? Så jeg kan bare sidde det samme sted. Det kunne vi godt. Stavle med ind på fjernsyn, stavle med på køkkenbordet, stavle med ind på børneværelset, stavle på gulvet. Udenfor, ja. Altså, det kunne man også sammen det med det der med moren, han stabler hele tiden, ikke? Altså. Ja. Men jeg synes, det skal være sådan det der med, men det er hverken fodbolden eller ishockey-pokken, eller hvad fanden det kan være, der han tager i hånden, og han går i gang, men Benjamins redskab, det er den her, dink, koppen. Ja. Og så ham, der siger, ja, jeg bruger en kop, eller hvad han siger. Ja. Eller faktisk, så er der rigtig mange af dem her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gider du ikke for mig til at skrive det ned? Jo, jamen, jeg har skrevet det ned. Jamen, også vel billede. Altså, så han skal pakke kuffert ud. Ja, pakke. Og så skal han pakke mere kuffert ud, hvor man ser guldmedaljen. Ja. Så skal han tage en kop ud i køkkenet. Det kunne være meget sjovt. Ja. Altså, vi skal også måske lige, hvis han har en fodbold eller et eller andet, så tage dem frem og tage dem væk. Eller jamen, jeg kan også bare sige om en fodbold. Jeg kan også sige om cykle. Det er hverken cykling et eller andet. Eller fodbold. Så det billede af fodbold, cykling, hvad det kan være. Og så skal vi lave et fedt billede, hvor han stiller en kop. Eller tager en kop. Hvor han tager en kop. Stiller en kop. Næste tæller mange kopper. Ja, tæller kopperne som sammenbejde. Og så stabler vi for resten, og så stabler vi bare alt muligt med de steder. Ja. Ja, så hver gang vi får noget fra ham der, så kan han jo også bare sidde og stable, mens han snakker, ikke? Ja. Altså må han jo gøre det langsommere, hvis han ikke kan koncentrere. Men det vil sige, skal vi virkelig lave det sådan, så vi laver interviewet med ham med kufferten, der hvor han er glad, det gør vi bare ind med kufferten. Ja. Og det næste år med kufferten, og så kan vi godt lave noget med de kopper. Ja, så skal vi lige have den der mellem, hvor han begynder at afsløre kopperne, ikke? Ja. Altså når han siger, jeg bruger kopper, så skal han jo bare stå med en eller flere eller et eller andet, ikke? Ja. Yes. Ja. Men moren, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Det kunne godt være, at vi måske skulle have... Om vi skal have hende på allerede der med timers tid med træning, eller om vi skal vente med at bruge hende, til vi allerede ved, hvad det er, vi er ude i. Måske skal vi
vente på hende, ellers så bliver den også meget tung op i toppen lige pludselig, ikke? Jo. Altså. Ja, hun skal på, når vi sådan begynder at perspektivere, men breder det lidt ud, ikke? Ja. At han bruger 1000 timer på det her. Men det vil sige, der kan han i virkeligheden godt sidde i baggrunden og stable kopper, når vi snakker med hende. Ja, det er jo det ikke. Der er ikke nogen grund til at tage hende på så tidligt. Så Nej. bliver vi bare ekstra. Nej, det har det ekstra. handler om. Ja, det er jo det, ikke? Og så kan vi lige så godt få hende med, hvor vi allerede er på, at det der er sjovt at se på. Ja. Kræftet ikke, hvor man skal sælge det der halve, der kommer frem. Så bliver han skuffet over, at han ikke har mere tilbage. Men man kan jo køre nogle steder, uden at man kører bag sådan en der. Der er en ordentlig klump på vej rundt. Der kommer en der, også på den anden side. Jo. Slutspikken må være et eller andet med hestemål,